Nå, Carl, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal ud og fiske grundfisk. Har du glædet dig til det? Ja. Hvad er du ved at lave nu? Dele fiskestangen sammen. Tror du, vi fanger nogle hornfisk? Ja, det håber jeg. Det håber jeg også. Fedt. Hvad så, Carl? Hvorfor har du den der hvide en på? Ja, det er min fars gamle, og jeg frøs noget. Nå, så tog vi lige den der på. Den virker da fint. Så fryser du ikke mere? Ja. Det var godt. Lad os gå ud og fiske nogle hornfisk. Kan se, dem her, de har allerede fanget på stykker. Så der er fisk her, Carl. Der er fisk her. Ja. Det bliver fedt. Nå, så er vi ved at være klar. Vi er nået frem til vandet. Vi er nede på Alrødæmningen, ikke også, Carl? Ja. Og planen er nu, at vi prøver at se, om vi kan fange en på blink først, og så vil vi bruge den som mading til at se, om vi kan fange nogle flere. Er det ikke det, der er planen? Jo. Okay. Så er du klar, Carl? Okay. High five. Så kører vi. Åh, der er bid. Der er bid. Carl, du har bid. Og så løfter du den op her. Så løfter du bare herop, herop, og så sådan her, sådan her. Yeah! Hvad var det, du fangede der, Carl? En hornfisk. Nej, det var en hornfisk. Det var en hornfisk. Yeah! Så slå bøjlen over, Carl, så du giver løs lige. Sådan der, det er fint. Så læg stangen over til siden. Åh, oh, nej. Ah! Det var lige ved at slippe ud i vandet, men vi fik den. Vi fik den. Så bare læg stangen ned på land, Carl. Og faren, han fik helt drivvåde fødder. Ah, helt fedt drivvåde fødder. Prøv lige at se, hvad du fik. Prøv lige at se, hvad du fik. Det var nok mig, der kastede ud, ikke også? Men for pokker, mand. Hvad skal der være? Stiller vi den lige der. Prøv lige at se. Er den ikke flot? Prøv at se, den bløder lidt. Prøv at se alle de der løse skæl. Og blod, det kan vi bare skylle af. Øj! Så, Carl, så skal du se her. Så tager man en sten. Tag den her sten, og så slå den oven i hovedet. Lige der skal du slå den. Hår. Alt, hvad du kan. En gang til. Alt, hvad du kan. Alt, hvad du kan. Ja. Godt. Prøv at se her. Sådan der. Så døde den. Hvad skal vi med den her senere, Carl? Kom herhen. Vi skal spise den. Din første hornfisk. Prøv at, prøv at se, der er kommet blod på trøjen, men det går nok. Nej, ikke min første hornfisk. Er det ikke den første? Har du fanget en før? Ja. Hvornår gjorde du det? Kan du ikke huske... Nej, det var dig, der fanger den. Ej, hvor var det sejt. Det er faktisk min første hornfisk. Prøv at se, nu har vi blod over det hele. Med en skidt pyt. Ja, men du kan også bare tage op i trøjen, Carl. Det må du gerne med den trøje der. Når man er på fisketur, hvad er det så vigtigt at få, Carl? Bastonikiks. Ja, vi har den tradition, at vi spiser altid. Vi har altid dem her med på fisketur, og vi må kun få dem, når vi er på fisketur. Fordi hvis man kun må få dem, når man er på fisketur, så er der én ting mere at glæde sig til, ikke? Er det rigtigt? Ja. Er de gode? Øj, så hiver jeg. Ej, sådan der. Og så løfter du. Så løfter du. Ej, der er en på. Kan du godt vikle sig ind? Så er det under to. Når man nu har fanget et par hornfisk, sådan som vi har, de ligger lige der, så er det en god idé, og så er det også mig igen lige så forsigtigt, så er det en god idé at tage noget tang her, og så lige lægge noget vogt tang ovenpå dem. Sådan der. Fordi så bliver de holdt friske, mens man fisker. Nu har vi fanget et par hornfisk, og det vi nu vil bruge den ene af hornfiskene til, det er til at fange flere hornfisk, for hornfisk kan nemlig rigtig godt lide andre hornfisk. Så det vi har gjort, det er, at vi har taget et bombarderflad, og så har vi spundet en svivel på der, så et stykke nylonline, og så en krog. Og så skærer man simpelthen bare en lille strip ud af en hornfisk. Så vi tager vores hornfisk her, og så skærer vi et stykke af det blanke her, og for at vi stadig kan spise den her, så skærer vi lige halen af. Så nu har vi taget hornfisken her, og så har vi taget halen, og så kan vi skære med kniven her en strimmel her med lidt kød på, og er hornfisken, der er helt blank. Og så kan vi simpelthen bruge det til at sætte på vores krog, og så fange endnu flere hornfisk med. Og sådan et stykke hornfisk her, det holder rigtig lang tid, og samtidig så har vi det meste af hornfisken tilbage til at spise. Haha, hvad har du der, Carl? To hornfisk. Hvem har fanget dem? Og det er mig. Vi hjælp hinanden. Har du været en god dag? Ja. Så er vi ved at være færdige for i dag. I hvert fald med at fiske. Og det, som er vigtigt, når man har knægtene og ungerne med ud at fiske, det er, at man tager hjem, inden at børnene begynder at kede sig, og inden det bliver surt og ærgerligt. Fordi så er der en ret stor chance, for de gider igen. Man skal tage hjem lige der, hvor det er allerfedest. Har det været fedt i dag, Carl? Ja. Skal vi tage afsted igen en anden gang? Ja. Fedt, mand. Det bliver super godt. Flere hornfisk. Woohoo! High five. Sådan nogle hornfisk her, der er det nemmeste, det er sådan set at tage, og så lige stikke kniven i her, nede ved gattet.
Sådan der. Og så kører man bare. Sådan her. Så nu har vi faktisk puttet kniven ind i dens numskarl. Så skærer vi hele maven op her. Sådan her. Godt at have en skarp kniv til her. Så tager vi, og så skærer vi igennem. Du skal kigge dernede på, og så holde den stille op her. Så skærer vi lige igennem her. Og så skærer vi faktisk bare lige ind på den der side. Så vender vi den om. Og så skærer vi ind her på den anden side. Uden at skære indvolden over. Sådan der. Fordi så kan man gøre sådan her. Prøv at se her. Så kan man lige tage det hele ud, og så sidder det hele fast på hovedet. Sådan der. Så er der lige noget mere herinde, som vi lige skal have med ud. Sådan. Så lægger vi det der. Så tager du hornfisken ud af posen. Tag den ind ud af posen. Det er der. Godt. Så skal de lægges op på grillen her. Skal den anden også stoppe? Ja, det skal den. Vi lægger dem bare på nu. Så den her. Ja, så lægger vi dem her. Sådan der. Jeg kan godt gå ind igen. Glæder du til at spise dem? Ja. Så de smager godt? Ja. Det tror jeg også. Vi har lige valgt den lidt sikre. Hvis nu det er, han ikke kan lide hornfisk, så har vi også lige et par pølser i baghånden. Det er også et godt trick. Lime også. Nej, jeg tror ikke, du har lime. Hvad så, Karl? Nu skal du prøve at smage hornfisk for første gang. Det er første gang, jeg smager det. Er det ikke? Det er mig. Okay. Tror du, vi får brug for pølserne? Ja. Hvad siger du til det? Hjemmefanget hornfisk? Kan det bruges? Ha! Det har været en god dag, hva'?